Deltagere er Mia Maja, Mette, Emil, Isabella, Nina, Natasha og Morten. Velkommen tilbage i køkkenet. Semifinaleugen den er i fuld gang her i Masterchef Jul. Og jeg håber, I er klar på flere juleløjer, fordi Jesper og jeg, vi er rent udsagt i gavehumør. I dag, der er der ikke nogen af jer, der ryger hjem. Yay! Det er fedt. Det er mega fedt. Så er der en dag mere. Yes. Men det betyder ikke, at der ikke er noget på spil. For de to af jer, der imponerer os mest, kan springe morgendagen over og er direkte videre til torsdag. Og så er finaleugen i Masterchef Jul altså lige om hjørnet. Fridagen er jeg egentlig ligeglad med, men det der med at komme tættere på finaleugen, det er noget, der batter, så jeg kæmper virkelig i dag. Og gaveregnen, den stopper altså ikke her, for i den første konkurrence, der får I også en makker. Og det finder vi ved simpel lodtrækning. Jeg er glad for at holde arbejde. Jeg synes, det er fedt at have en at spare med, og man kan blande nogle idéer, og jeg synes, det er helt hyggeligt at snakke med, når man er i køkkenet. Ikke kigge. Jeg kigger ikke. Nå, kom. Så har vi været med Bornholm. Jeg arbejdede også sammen med Nina i går, og det gik jo tydeligvis godt, så vi tager bare en dag mere. Og vi har lovet. Fisk en op. Grå. En grå. Rødt. Og gråt. Og Morten. Ja. Værsgo. Jeg kender Morten mega godt, og vi har brugt sindssygt meget tid sammen nu. Det er det bedste valg. Og I kan altså godt glæde jer til dagens første konkurrence. Herunder, der gemmer der sig noget, der får mine tænder til løb i vand. Det, I skal arbejde med i den første konkurrence, det er... Ja, nu havde vi kalkunen i går, så endnu et mager stykke kød kunne måske være lidt af en udfordring. Det er Chateaubriand atomgris. Lækkert. Nå, spændende. Ja. Jeg kender kun prøvet Chateaubriand af okse, så... Ja, lige præcis. Jeg tror, det jeg vidste ikke, man kan kalde det for griskød. Ja. Og Chateaubriand, det er jo oprindeligt en udskæring af oksemør. Her der er det mørbrand på atomgrisen. Det vil sige store grise. Man fjerner halvstykket, og man fjerner hovedet. Og så står man tilbage med den her udskæring. Et meget, meget, meget mørt og reelt stykke kød. Jeg har absolut 0 erfaring med den her udskæring. Og I skal egentlig bare lave en ret, der får nisserne til at synge, og giver Jesper og jeg lyst til at danse af det her fantastiske stykke kød. Og I har alle forudsætninger for det. Vi har spisekammeret, det buner af fantastiske varer, og har åbent under hele konkurrencen. De to par, der imponerer os mest, de er videre til dagens sidste konkurrence, hvor I altså kæmper om en fridag i morgen. Det kunne være så fedt, hvis der også. Jeg skal bare imponere dem. De to par, der imponerer os mindst, ja, de skal i køkkenet igen i morgen, hvor vi endnu en gang skal sige farvel til en af jer. Så giv den alt, hvad I har. I har 40 minutter, tid starter nu. Kæft, det ville være fedt, hvis vi lige nailede den her konkurrence, ikke? Og kunne få lov til at vende om med den her fridag i morgen. Det gad jeg virkelig godt. Altså det her, det lægger op til at få et fantastisk måltid, men det er faktisk ikke verdens nemmeste stykke kød at lave og stege på og tilberede på. Nej, og nu er det jo Chateaubriand, men atomgris. Ja. Det skal være mediumstegt, rosa. Får det for meget, så bliver det simpelthen for tørt. Vi skal lave det her stykke gris, og så skal vi lave en avocado-puré, et bitter salat, som vi skal vende i noget brun og smør med appelsin, og så lidt syltet svampesæt. Jeg ved, at jeg kan lave en god glat puré, så den melder jeg ligesom ud, at den skal jeg nok stå for. Så får jeg sat den over en gryde med noget fløde og noget sødmælk. Vi skal lave mørbrad eller creme, så det bliver noget med noget svin og noget svampe. Jeg er lige i gang med at pusse kødet af, og så vil jeg godt lige have det bundet op, bare lige så det holder formen rimeligt. Jeg ved, at Morten er sindssygt god til at tilberede kød, så kan jeg måske nå nogle flere af de her små ting, som kræver en lille smule tempo. Jeg er i gang med at lave en timians og persilleolie. Vi har tænkt os at lave det her Chateaubriand svinekød med en crust af noget smør og hasselnødder og lidt hvidløg og lidt timian. Og så får jeg lige sat over til en sauce, hvor vi lige vil prøve at få lidt yndling, både for at få lidt bitterhed, men også fordi
svin og øl er bare godt sammen. Jeg har noget knolselleri og noget gulerod, så jeg kan få sat basen over til min sovs. Vi skal lave chateaubriand af svin, og så skal vi lave en kompot af jordskopper og æbler. Og så skal vi lave en rigtig dyb julesauce, som er smagt til med noget gløgg, så det er en gløggsauce. Jeg tror det sværeste ved den her opgave, det bliver det her svin. At det bliver overtilberedt, fordi det er så magert, så det kan hurtigt blive tørt. Det her fine stykke kød, det er ikke det nemmeste i hele verden at tilberede. Jeg ved ikke, hvordan du vil gøre, men jeg tænker, at man tager det der kødstykke, en lille smule olie, noget smør på panden, ikke over brænde, men meget, meget varmt. Det lige får lavet en overflade, en flot stegeflade på det, så ind i en ovn på, jeg vil sige 100 grader. Ind og stå derinde, fordi at så kan det næsten ikke løbe fra dig. Og så står det og hygger sig i ovnen, og så har man altså, hvad har vi så tilbage? 37 minutter til at lave garnityr, ikke? Jeg pakker den ind i masser rosmarin og timian. Så skal den brunes, og så skal den ind i ovnen. Vi har tænkt os, at vi vil lave en svampe duxelle, der er lavet på portobello svampe, som er blendet med minihakkeren, stegt, kogt ind med fløde, tilsmagt med citron og creme fraise. Men får den stegeskorper det der? Det er svært at få sejskorp på, når du har krydderurter rundt om kødet. Det siger sådan set sig selv. Få det af, og så smid det med ind i ovnen bagefter. Ja. Ud over det ind i ovnen. Så jeg sadler om og klipper den op. Fjerner alt det grønne og kommer den på panden, så den lige kan få varme. Jeg starter den af. Ja. Jeg starter med at bruge mørbraden af. Og den skal ikke have alt for meget varme, men den skal være brunet, så den lukker alle bordene. Nu skal det også over, ikke? Får jeg lige lidt stress, så de andre steger det, kan jeg mærke. Jeg steger kød af i en smule olie først for at give det noget farve, og så kommer der en ordentlig klat smør på, så jeg lige får lov til at bruse op og hælde ud over kødet. Bunden for min sovs er jo, at de her rødfrugter, de skal have noget farve. Så får de noget honning og noget timian. Ej, hvad foregår der? Den var meget glad. Skal vi lige prøve at lade en stund, så det der? Og så hælder vi øllen på, så de får den her lidt bitter smag, der er i øllen. Wow, det er godt. Nu kødet i ovnen, så skal det egentlig bare have lov at stå der. Så stiller jeg den her. Det er godt. Sværest er helt klart stegning af kødet. Jeg er simpelthen så bange for, at det bliver tørt. Tørt svinekød er så kedeligt at spise. Ja. Så just bare så den sådan der, ikke? Ja, ideen med den der crust er for at tilføje lidt fedt og samtidig lidt smag. Kødet er stegt godt af nu, og så skal det egentlig bare over i et lille fast fad ind i ovnen. Jeg har sat ovnen på 165 grader, og så håber jeg, at vi rammer spot on. Jeg smager saucen til hen ad vejen, og der kommer lidt forskellige ting i. Grøntsagsfond, noget balsamicoeddike, og så venter vi med gløggesansen helt til sidst. Jeg synes, den får den fine stegeskorp, den skal have. Ikke også? Jo. Så lægger jeg lige det her på toppen, ikke? Den skal ikke have mere end det der 7-10 minutter i ovnen ved 170 grader. Det er bøgehattet, der er råsyltet, så vi har noget syre på vores ret. Tror du det er nok? Jeg vil prøve lige at give den bare lige en lille smule. Så er halvdelen af tiden gået. I har 20 minutter tilbage. Ja, tak. Da jeg tjekker til kødet, der ligger vi lige i starten af 51-52 grader, så det skal lige have lidt til. Kødet skulle gerne op på de der 55-58 grader, sådan, når vi tager det ud og sætter det til at hvile. Optimalt, så skulle kødet have lov at hvile den tid, som det også har været gjort. Det vil sige i hvert fald et kvarter. Det kan jeg godt se, det kan vi ikke helt nå. Den skal ind igen. Altså, jeg er lidt nervøs for selve kødet, fordi den kommer ikke helt op i temperatur i indre kernen. Er det godt nu? Ja, det er i hvert fald nu, det er ved at være lige over. Jeg tjekker temperaturen på kødet, det ligger nu på 59,2 på terrænet, og så får det lov at ligge lige så lang tid, som det nu er muligt. Køden skal være glat og velsmagende, men jeg synes egentlig, jeg er godt med, så jeg har god tid, synes jeg, til at stå og få den justeret med salt, peber og lidt appelsin og lidt citron. Jeg prøver lige at tage det lille stykke ud for en temperatur på det. Ja.
Der er under 10 minutter tilbage, og vores kød, det er ikke ude af ovnen. Og jeg ville jo rigtig gerne have, at det skulle hvile os, så jeg føler virkelig presset. Okay, det her det er 57, 2, 3. Okay, det stiger. Ja. Jeg skal ramme. Den der, den er 60. Alle knæb gælder i Masterchef. Det er okay nogle gange lige at lure lidt hos hinanden. Morten sagde 60. Jeg prøver lige at copy-paste og se, om mit kød det også er ved at være der. Jeg er ikke 60, jeg er Jeg har ikke lavet gravy eller sovs med øl før. Det er lidt en chance. Det var en god idé. Svin elsker øl, så det er man bare nødt til at arbejde med. Hold nu kæft, den er glad. Ja. Altså, jeg synes, vi skal have en sprut. Jeg synes, vi skal have grill. Ja. Fordi det bliver ikke sprut. Nej, jeg begynder at få sådan lidt dårlig næver med det kød der. Gør jeg. Får ikke nu. Jeg er ikke bange for, at den er overstegt overhovedet, så derfor jeg siger, at jeg er med på lad ovnen køre og lidt mere varme på. Hvad siger du? Den er stadig 45. Skru lige sådan lidt. Ja, fordi den skal også hvile. Jeg ville faktisk gerne have haft det færdigt nu, så det kunne få noget hviletid. Fordi det er sindssygt vigtigt, at det trækker sig sammen i hviletiden, så det ikke vælter ud med væske. Der er kun 5 minutter tilbage. Husk! Sådan noget kød, det skal også hvile. Men hvad, mere spørg? Prøv at se. Den har ikke fået for meget. Nej, men har den fået for lidt? Jeg tror, vi kan tage det om grillen. Når jeg skærer et stykke, jeg kan se, at den er stadigvæk lidt rå. Tager du grillen på? Ja, den er fint. Vi tager kødet tilbage i ovnen, lige for se, om det kan få lige lidt par minutter ekstra. I har 2 minutter tilbage. Ja, tak. Perfekt. Det er så fint. Skal jeg 3 skiver? Den her, den er har du ramt lige i røven. Det er sgu meget fint. 3 skiver. Ja, tak. Jeg synes, det ser godt ud. Det ser lidt rødt ud, men jeg synes faktisk, det er okay. Det er vigtigt, at den der smager godt. Tag lige en smagsfri og smag. Hold kæft, de giver lige lidt der til sidst, hva'? Gløggen, den gør noget for saucen. Skal den have lidt mere? Bare lige en møvs. Altså lige sådan et Hold kæft. Det smager godt. Det var lækkert. Jeg synes, det er et godt valg. Altså, det, jeg synes, edderdelme, den smager godt. 60 sekunder. Ja, tak. Ja, tak. Det er så fint. Ja, kødet er hovedelementet. Vi kan jo se, det er der, hvor vi gerne vil have det. 30 sekunder. Ja, tak. Jeg tror, det er okay. Der er stadigvæk roser. Kødet ser bedre ud end før. Men det er... Men ja. Så har vi en sauce til. Morten, jeg er sindssygt tilfreds med vores ret. 10, 9, Skulle du 8, have det? 7, 6, 5, Hvorfor? 4. Der er mega panik, og jeg kan ikke finde en ske. Gløk, det er noget, jeg får i et glas med rosiner og mandler i. Men dejlige roser. Dejlig rosa. Smagen er jeg ikke så vild med. Nej, det er nok en af de bedste gravies, jeg har fået. Det smager rigtig, rigtig godt. Ja, det var den bedste hus, jeg Det var nogensinde super. kunne få.